tallet pi, kan man også kalde for Archimedes konstant. Det er en af matematikkens mest kendte og benyttede konstanter, såvel til beregninger som i teoretiske sammenhænge. Den britiske matematiker William Jones, han benyttede en bog fra 1706 som den første det græske bogstav pi som symbol for forholdet, da pi er forholdet mellem omkredsen og diameteren i en vilkårlig cirkel. Det vil altså sige, at det er længden af omkredsen divideret med længden af diameteren, hvilket kan ses på billedet. At dette generelle forhold er det samme uanset cirklens størrelse, det fremgår af, at omkredsen af diameteren er proportionale størrelser. Forholdet i cirklen har derfor været af praktisk interesse i lang tid, og det selvstændige symbol for dette, som for første gang blev anvendt af William Jones, blev efterhånden konsekvent anvendt af flere store matematikere, hvor det generelt er søgt at bestemme med så stor en præcision som muligt. Pi er nemlig det, som man kalder for et såkaldt irrationelt tal, hvilket grundlæggende betyder, at tallet pi har uendelig mange decimaler, som ikke blot kan skrives som en enkelt brøk. Altså der findes ikke to tal, som man blot kan dividere med hinanden, som giver den præcise værdi af pi. Det positive med det er dog, at man normalt ikke har brug for alle de her decimaler. Ofte så anvender man bare pi er lige 3,14, da det til visse punkter kan give præcision nok. Pi er nemlig uundværligt på flere punkter, da man blandt andet ikke kan regne på cirkler uden pi, men det er også vigtigt for trigonometri og for mere avancerede emner. Det grundlæggende for pi, altså at pi er lige forholdet mellem omkredsen af cirklen og diameteren, er dermed et centralt emne i matematikken, både småt og stort. Pi kan nemlig helt enkelt og simpelt anvendes, når man eksempelvis skal finde omkredsen af en cirkel. Grundet diameter er lige 2 gange radius, så kan omkredsen af cirklen defineres både ud fra radius og ud fra diameter. Omkredsen er nemlig lige diameter gange pi, og dermed er omkredsen samtidig lige med 2 gange pi gange radius. Det der er altså et såkaldt konstant forhold, hvilket vil sige, at lige meget hvilken cirkel man ser på, så vil forholdet mellem dens diameter og dens omkreds være det samme. Man vil altså kunne måle diameter og omkreds på en cirkel, og hvis man dividerer omkreds med diameter, så vil man altså på denne her måde kunne få pi. Det er dog blot en simpel måde, hvorpå man anvender pi, men generelt så er pi så fascinerende for mange, da den matematiske konstant er et af de tal, der har uendelig mange decimaler. Tallet bliver nemlig bare ved og ved, uden der egentlig er noget mønster eller nogen gentagelser. Og det er det, som der gør tallet pi så spændende på den måde, at der er skabt en disciplin, hvoraf man skal huske pi, da det er et godt redskab til at teste sin langtidshukommelse. Samtidig så har folk i hele verden det samme forhold til pi, men ud over det, så er pi i sidste halvdel af 1900-tallet også gået hen og blevet en udfordring, men på den måde, at det gælder om at beregne flest af disse mulige decimaler af pi. Og i 2016, der bestemtes det altså, at over 22 billioner cifre var fundet, og dette tal forventes yderligere at stige gennem tiden, da det for mange er gået hen og blevet en konkurrence. Men at pi er et transcendent tal, det er egentlig meget fascinerende i sig selv, men begejstringen for det lille tal vil nok ikke være så stor, hvis det kun kunne bruges til at udregne omkredsen af en cirkel. Det gælder nemlig nu, at pi det er begyndt at optræde i et væld af sammenhænge, hvor nogle af dem er rimelig overraskende. Det viser sig blandt andet, at forsikringsselskaber har brug for pi, når der skal udregnes forsikringspræmier. Og det viser sig dermed, hvordan pi egentlig langsomt sniger sig ind på alle mulige forskellige steder, da det blandt andet bruges til billedanalyser, vejrprognoser, kvantemekanik og meget mere. Pi og dens matematiske udvikling er derfor utroligt vigtigt, at det kan bruges i mange sammenhænge, hvor man skal bruge nøjagtige beregninger. Hele stammen på pi trækkes dog et pænt stykke tilbage i tiden, hvor det i en del babylonske tekster fremgår, at de benyttede værdien 3 for pi. Det fremgik dog også som indirekte, at de også anvendte værdien 3,125 for pi, og det viser egentlig generelt, hvordan pi gennem tiden har udviklet sig selv gennem indirekte observationer. Et meget velkendt navn fra tidligere er Archimedes, som regnes for at være den største matematiker fra oldtiden, og han var vel den første til at give en egentlig overbevisende udledning af en vurdering af pi. Man kan på den måde sige, at han var en af matematikkens virkelige giganter, da han angav en metode, som i princippet kan bruges til at bestemme pi med vilkårlig stor nøjagtighed. Og den her metode er det, vi vil komme nærmere ind på nu. Archimedes vurdering af pi kan ses på billedet. For at komme frem til denne her vurdering, som netop er oprindelsen til den velkendte tilnærmelse pi lige 22 divideret med 7,
så skal man inden for metoden først se på ind- og omskrevne regulære indkanter. Konstruktionen af en indskrevet regulær indkant kan ses på det her billede, hvor der først er tegnet en cirkel med centrum O og radius R. I denne her cirkel der afsættes N på hinanden med en vinkel med størrelsen V, svarende til V lige 360 grader divideret med N. I eksemplet her der er N lige 6, og hvert skæringspunkt mellem cirklen og et vinkelben forbindes dermed med naboskæringspunkterne, hvoraf den regulære indkant bliver konstrueret. Her der kan man kalde grundlinjen for SN, hvilket også er skitseret på billedet, hvor efter omkredsen kaldet PN kan gives ved følgende. PN lige med N gang S til N. Ud fra denne her indskrevne indkant, der kan man let konstruere den indskrevne 2-indkant. Dette starter med, at man tegner alle vinkelhalveringslinjerne, hvilket kan ses på billedet her. Herefter der forbinder man igen skæringspunkterne mellem vinkelben, både nye og gamle, og cirklen med naboskæringspunkterne, hvilket kan ses på billedet. Det samme princip gælder nogenlunde i konstruktionen af omskrevne regulære indkanter. Igen med eksemplet N lige 6. Gentager man de samme første punkter som tidligere, blot hvor der nu tegnes tangenterne til cirklen i hvert skæringspunkt mellem et vinkelben og cirklen. Og den her figur, der nu fremkommer, er den omskrevne indkant. I det, man nu forbinder de to nabohjørnepunkter med centrum, så ses det, at den fundamentale størrelse igen er en ligebenet trekant med en topvinkel V på 360 grader divideret med N, hvilket også galt før. Med betegnelsen på figuren, så får vi altså ligesom før, at omkredsen PN af den omskrevne regulære indkant er PN lige 2N gange T til N. Konstruktionen af en omskrevne 2N-kant kan man igen indtegne vinkelhalveringslinjerne, hvorefter tangenterne i skæringspunkterne mellem cirklen og vinkelben, såvel gamle som nye, nu tegnes.